velkommen i blandt os. Jeg vil læse et lille uddrag af deres memoirer. For en landmand gælder det om at behandle jorden på den bedst mulige måde. Pløjningen er en uhyre vigtig fase. Med den bekæmper man ukrudtet og forbereder jorden til forårsarbejdet. Jeg holder meget af arbejdet med ploven, og jeg sætter en ære i at fure rigtigt op og lave en lige afslutningsfure. Det medførte, at jeg i 1971 blev udset til at repræsentere Danmark ved de internationale pløjemesterskaber. 25 nationer deltog, men det var Danmark, der løb af med sejren, og i det følgende år havde jeg den gyldne plov stående i min stue som symbol på, at jeg var verdensmester i pløjning. Underskrevet Peter Overgaard. Hvad siger I så? En ægte plovmand. Den ser man ikke så tit. Ja, der er ikke plovmænd på vores 500 kroner selv mere, men vi kalder det vist nok stadigvæk en plovmand. Jeg ser allerede dybe furer i jeres ansigter. Ja. Men værsgo og pløje jer igennem det, Paul, du lægger for. Ja, I må jo kun lidt historie om pløjning også. Hvad er en hjulplov? En hjulplov, det er en, som du selv siger, en gammel plov, som er behængt med nogle hjul.